Godmorgen. Så er det mandag, en ny uge er i gang. Lige nu her, så vil jeg godt fortælle jer lidt om mit næste gruppeforløb. I går holdt jeg et foredrag herinde i gruppen. Har vi alle en livsmission. Foredraget ligger allerede oppe i udvalgte. Det ligger jo også lige under her, men ret hurtigt forsvinder det jo her i mængden, så I kan finde det oppe i udvalgte, hvis I synes, det er et interessant emne. Grunden til, at jeg nævner foredraget, er fordi, at de temaer, der var i foredraget, noget af det handlede om, det er noget af det, som vi kommer til at arbejde på i mit næste gruppeforløb. Så er du et sted, hvor du kan mærke, jeg kan ikke helt gennemskue, hvad jeg egentlig skal med mit liv. Hvordan får jeg manifesteret et liv, hvor jeg trives, hvor jeg er glad. Ofte kan vi godt mærke, hvis vi ikke er det helt rigtige sted i livet, man kan sige, at alt er jo rigtigt hele tiden, men hvis vi gerne vil noget andet end der, hvor vi er, at det kan føles som om, at vi måske misser noget i livet. Det kan føles som en følelse af ensomhed, en følelse af, hvorfor er jeg udfordret med de her ting, hvorfor bliver jeg ved med at møde de her ting, hvorfor løber jeg ind i den her type mennesker, hvorfor bliver jeg ved med at være syg, hvorfor er det så svært for mig at sætte grænser, eller hvorfor er det så svært for mig at manifestere. Jeg har prøvet det på mange forskellige måder, og jeg synes aldrig, det lykkes. Og noget af det, som jeg også talte om i går, det er, at vi manifesterer hele tiden. Vores følelser, tanker, overbevisninger, handlinger er skabende. Vi er skabende uafbrudt hele tiden. Vi kan slet ikke lade være. Alt er levende energi. Men det du sådan virkelig får mulighed for at fordybe dig i sammen med mig og 4 andre, fordi vi er nemlig kun 5 i gruppen, hvilket er super eksklusivt, fordi der netop er så meget plads til hver enkelt individ. Det er at få en større forståelse for, hvad er det for nogle livstemaer, du har med dig. Hvad er årsagen til, at du har mødt de ting i dit liv, som du har? Hvad er årsagen til, at dit liv ser ud, som det gør lige nu? Vi arbejder med sjælens udviklingsvej via Rudolf Steiners 7-årsperioder. Det er sindssygt spændende. Det er virkelig, virkelig spændende emne, og det giver en dybere forståelse for os selv. Du vil få en dybere forståelse for de valg, du har truffet, din livsmission, din himmelske karma, som jeg også talte om i foredraget i går. Vi arbejder med de 7 hovedchakraer, så du får nogle meditationer, som renser din energi, så dine chakraer kommer i balance. Jeg kommer til at undervise i alle mulige forskellige emner, lige fra karma til den feminine energi, den maskuline energi, den tidsalder, vi er lige nu. Hvad er det, vi skal lære? Hvad er det, der gør, at så mange mennesker er ensomme? Hvad er det, der gør, at du måske står nogle steder i dit liv, hvor du simpelthen bare ikke rigtig kan mærke, at der er flow, du føler dig anderledes, af en eller anden årsag bare har svært ved ligesom at trives. I får en masse skriftligt materiale netop omkring chakraerne, omkring 7-årsperioderne, sjælens udviklingsvej. Så du vil få en dybere og dybere forståelse af dig selv, og du vil få nemmere ved at manifestere det i dit liv, du gerne vil. Du vil få nemmere ved at komme derhen følelsesmæssigt, hvor du trives, hvor du har en større tillid til dig selv, få kontakt til din sjæl, dit åndelige jeg. I det hele taget få en større balance, en større forståelse for, hvad gør du, når du er udfordret? Hvordan kommer du fra en situation, der er rigtig svær, til at komme tilbage og mærke, okay, der er ro på, nu må jeg lige prøve at se, hvorfor, hvad sker der? I det hele taget, så kan jeg varmt anbefale det til dig, som bare er klar til, at der skal ske noget nyt, klar til at lære noget nyt, og klar til at begynde at arbejde med dit energilegeme, arbejde med dig selv, søge ny indsigt, ny forståelse. Vi kan ikke forandre det, vi ikke forstår. Rigtig meget af det, vi sender vi ud uden at vide det, og hvis vi ikke ved det, så kan vi heller ikke lave det om. Så når vi ønsker at ændre noget i vores liv, så er vi nødt til også at forstå, hvad er det, jeg sender ud. Fuldstændig som jeg også sagde i går, hvis vi gerne vil tabe os, vi gerne vil ændre vores kost, så er vi først og fremmest nødt til at blive bevidste om, hvad går jeg egentlig og spiser i løbet af en dag. Og vi bliver ofte overrasket over, hvor meget vi egentlig ikke er bevidste om, hvor rigtig mange af de ting, vi gør, tænker og føler og handler, som vi slet ikke selv er klar over. Og du vil blive meget mere bevidst om dig selv, om dine mønstre, om dine overlevelsesmekanismer gennem det her forløb. Så ud over 7 undervisningsgange, så får du også 3 1-til-1 samtaler,
hvor vi snakker helt specifikt om dig, om din vej, din livsmission, dine udfordringer. Hvad er det, der står i vejen for, at du kan få kontakt til dig selv, din sjæl, dit åndelige jeg, få en større forståelse af, hvad det er, du skal, begynde at bruge din intuition endnu mere. I det hele taget større bevidsthed, som gør, at du kan være meget mere medskaber i dit eget liv. Det er mega billigt. Det koster kun 4.500, hvilket er super billigt, fordi en samtale, en-til-en samtale, hvis man ikke køber et forløb, koster 1.500 kroner. Og det er så billigt, fordi det er mit andet forløb, og jeg synes bare, det er super sjovt. Det første forløb, som egentlig afsluttes nu her, det har de valgt gerne at vil fortsætte, så jeg har lavet et forløb nummer 2 til dem. Og jeg synes, det er fantastisk at arbejde i sådan en gruppe. Jeg synes, det er fantastisk, det felt, der opstår. Det er en skøn oplevelse med den kærlighed, den tillid og den sårbarhed, som det har vist sig, at dem, der har været med i gruppen, har turde vise. Så jeg vil virkelig sige, at det er alle pengene værd, hvis du er et sted, hvor at du synes, nu skal der ske noget nyt. Jeg vil gerne bruge resten af år 2024 til at fordybe mig i mig selv og finde ud af, hvad er det, jeg skal skabe, hvad er det, jeg gerne vil have mere af. Du kan booke en gratis samtale på 30 minutter, hvis du er interesseret eller bare nysgerrig på at høre om forløbet, så jeg kan fortælle dig lidt om forløbet passer til dig, og vi sammen ligesom kan finde ud af, at det er den rigtige proces for dig lige nu. Jeg lægger et link her nedenunder til min hjemmeside, hvor du også kan læse lidt om forløbet. Jeg ønsker jer alle sammen en rigtig dejlig dag. Hej herfra.